alle sammen igen. Jeg er ved at lave en gave til en af mine veninder, som der har fødselsdag i morgen. Og i morgen skal hun sådan noget cykelløb, så hun kommer ud til cykelløbet til fødselsdag. Og hun hedder Rebecca. Jeg har valgt sådan en nejlak til hende. En elastik og sådan et armbånd. Og sådan her plakat af One Direction. Jeg elsker One Direction. Det kan jeg også godt lide, men stadig. Og så sådan en klistermærke her. Hun bliver meget glad, tænker jeg. Så ja. Så skal vi bare tænke, hvordan vi skal dekorere vores kort. Nå, vi skal